Det, jeg bedst kan lide ved kode, det er, altså, at man bliver overrasket konstant. Altså, du skaber lidt en idé i hovedet om, at jeg vil gerne have et billede, der så bliver tegnet op ved hjælp af små sådan, bølger. Folk er vildt gode til at gribe hinanden, ja. Fordi vi alle sammen er lidt nybegyndere i det ene eller det andet. Ja. Så selv hvis man har kodet før, så er der nok noget andet. Så har man ikke 3D-modelleret eller arbejdet med typografi eller tegnet før. Hannibal, jeg vil måske gerne søge på kodet design. Jeg overvejer det, men jeg synes ikke, jeg har prøvet det før. Du kan sagtens søge ind på kodet design, selvom du ikke har erfaring med kode, fordi at det er der faktisk ikke nogen af os, der har.